Hej YouTube, velkommen til endnu episode af Jeff. Jeg er inde på skoven, og så vender han Mikkel. Og det er første gang, jeg hørte Mikkel gerne vil hen til skoven. Ja, jeg går i skolen. Det er startet. Det er sjovt. Det er totalt hylderen. Nej, hvad du skal... Fuck! Nej, du må mig, du gør. Nå, dør, så kommer han efter dig. Fuck. I'm fucked. Ja, nu kommer han. Jeg er bange. Okay, jeg prøver at se, om jeg kan få en cykel eller et eller andet og køre hen. Okay. Okay, jeg fik Jeff til at jagte en anden spiller. Du kan komme ind til skolen en gang. Ja, jeg skal bare have fat i en cykel og pege den retning, for det er pisse svært at dreje en cykel. Det er lige så svært som i virkeligheden. Ja, det er en racerbil. Mikkel, jeg venter på det. Jeg følger efter dig! What? Cykel er faktisk hurtig. Jeff, du får meget bedre, din bitch! Fuck, hvor er jeg nu bare tage cykel. Mikkel, lad cyklen stå for sikkerheds skyld. Døde du? Nej, jeg kan bare til at køre væk fra vejen, man kan ikke køre op på vejen igen. Hvor er du dum? Kører bare, skal du gå tilbage. Ja, der hvor skolen ligger. Nej, det ved du ikke. Brug dit kompas. Hvor ligger skolen? Der hvor kompasset peger mod, der ligger skolen. Sebastian, jeg er bange. Hold op mig. Så jeg venter på dig på kontoret. Se om det er sådan et underligt spil her i... Jeg ved at det er kraftigt med epic, jeg er pisse bange. Folk, selvom det her det er faktisk til sådan en lille slags... Ja, retarderet spil, så er det faktisk... Ja, meget sjovt. Jeg kan se faggot, der løber på vej med en sindssyg mor der efter sig. Jeg skal gerne få efter mig! Hvor skal du hen? Jeff. Din suge nu, det går. Kæft! Spawn hen i skolen. Hvad? Spawn hen i skolen. Jeg er ved skolen. Hvilken lokal er du i? Kontorskontor. Eller ikke kontorskontor. Ja, der er han, og så... Bare gå ind. Jeg har... Se min pik! Meget længe. Så jeg siger, at du vil give mig skideballe. What? Hvad sker der på stolen? Hello, it's me, Mario. Hvad fuck sker der? Okay, så sidder jeg bare i stolen og nyder, at Jeff står og hopper ned ad skærm. Hopper ned ad det der pille. Op ad ned ad vinduet og står og slasker med pikken. Nej, du lukker mig igen! Du lukker kraft igen! Nej, jeg skrider fra dig. Ses, mand. Ja, det kan jeg godt leve med. Okay. Men hvordan kan du ikke se mig? Jeg kan se det på skolen. Der er masser af lys, der peger på dig. Kan du se mig? Kan du se mig? Eller du i skoven? Mikkel, kig bagved. Jeg har bemærket, at Jeff the Killer flytter efter en randomly dude. Jeg vil finde syg. Jeg vil altid gemme mig på kontoret græs med en lille pige. Gør det bare. Okay, nu hopper han op og ned rundt og slasker. Så jeg er bange. Hej! Hvad så? Han stak mig! Det kan kraftigt ondt! Frutti! Jeg er bange.
Sebastian, det skulle da endnu være for mig at stå og klore på ham. Nå, kigger du på Jeff? Han har lidt ugly face. Kigger du på ham lige nu? Ja, han har fundet måde at stå på rundt på. Nå, men det er fordi, jeg tror, han var efter mig, for jeg kan høre fodspor. Så ved jeg i hvert fald, han ikke er efter mig. Han har jo ikke nogen, så prøve at se hans face. Ja, yeah, det ligner dig. Klamt. Det ligner dig for en prik. Nå, nu kæft. Du ved godt, han Jason the Killer, ikke? Jeff! Nej, ikke Jeff. Det er Jason, han der er Mortis-massakren. Nå. Har du set ham uden maske? Nej. Okay, en gang skal du prøve at se ham uden maske, for han ligner totalt meget. Hold kæft! Jeg sidder og snakker. Altså, kom og redde mig, han er klam. Og lidt dig for en prik. Se mig røv. Hvad? Se mig røv. Hvad for noget? Se mig røv. Man kan se mit låsehul. Der er sådan lige igennem. Hvorfor cykler man så langsomt? Kommer man ikke hurtigt op i fart, Mikkel? Faktisk, så selvom du synes, du cykler rigtig langsomt, så cykler du faktisk meget hurtigt. Fordi da jeg skulle gøre det, cykler jeg meget hurtigere end Jeff. Sådan. Turbo activate. What? Altså, hvor fuck er du på vej hen? Kan du se mig? Nej, hvor er du på vej hen? I skolen. Jeg har cykellys på. Jeg kan cykle ind i 3. Nej, du var i 3. Jeg synes selv, at jeg skider på pizza-toilettet. Der er skolen. Og mit øre, det klør. Hvad klør? Mit øre. Jeff står fucking stadig på den anden side af det fucking vindue. Han er så bare så klam. Hey, prøv at se, hvad Alexander spiller. Hvad spiller han? Black Ops 2. Okay. Mikkel, hvor er du henne? Jeg står på kontoret, og jeg står og ser på Jeff, der står... Mikkel, kig ud af vinduet. Hun... Jeg kan se dig! Jeff. Cykel. Det her bliver sjovt. Nu står der på vinduet igen, som en anden bastard. Mikkel, kom udenfor. Skynd dig bare løb hurtigt udenfor. Hvorfor? Løb. Mikkel, følg efter mig. Jeg prøver. Hvad er problemet? Hvorfor cykler så langsomt? Mikkel, følg efter mig. Jeg prøver. Du er ikke for galt for os. Mikkel, du løber jo hurtigere end mig. Nej, gør jeg. Okay, jeg gør. Overhælder dig. Ej, Mikkel. Fun. Se en hyggelig kirkegård. Der skal vi ligge, Mikkel. Hvad? Der skal vi ligge sammen. Hvad skal vi? Der er ellers steder, man kan gå ned her. Jeg synes, jeg hører en gang. Bare træd på gravene. Tryk på hide name, og så gem dig i mørket. Sluk lys. Gem dig i mørket, så kan du ikke finde os. Hide name. Og lad være med at gå til på lys, fordi så kan du finde os. I kan jo prøve på at følge efter os. Jeg kan altså se dig. Ja, følg bare følge efter mig, I ved. Hun kan ikke se os. Gem mig til kyllingebygningen, det gør vi altid. Hvad? Du kan ikke bare gemme os i kyllingebygningen. Okay, Jeff han er lige bag dig på kigge om. Ej, hvor sjovt. Hvis han er det, Sebastian, så er jeg bare skrædder og løber ind i dig. Du er enig, hvor du syg i hovedet. Jeg synes, det er også svært at hoppe over hegnet. Så er du langsom. Det er fordi, det er svært at hoppe over hegnet. Du er fjols. Nej, ja, du er fjols. Det er fordi, du skal stå for lidt afstand, så skal du sprinte hoppe. Det første, jeg gør, og kommer ind. Fuck, jeg drøs mig lige at komme ind.
Åh, der lyder igen. Ikke pas på. Jeg skal have Sprite. Virkelig god pik. Det er sådan hyperaktiv. Og jeg skal lige have noget vand. Vi kan komme her, de faggot. Jo, hvor virker vandtingsen, ikke? Alle sammen ind på det her fucking hotel. Hvad? Kom ind i hotellet foran huset. What? Sebastian, jeg står bag ved huset. Hvor er du? En der hus der. Hvilket hus? Sebastian, du er ikke i kyllingestedet. Det ved jeg godt, jeg er i huset foran. Bare, er du det der store hvide hus? Ja, det kaldes hotel. Jeg har jo egentlig bemærket, at der også ligger andre lige på kyllingestedet. Godt smadret en stol eller sådan noget. Så står bare hopper han ind. Sebastian, hvorfor? Ja, gå ind på det der hotel, der lige ligger lige over for kyllingestedet. Hvor er du? Når jeg kommer derind, så går jeg op ad trapperne. Ja, der var du. Kom og finde Jeff. Hvor? First, limited selfie. Sebastian, prøv at zoome ind på mig. Det her kan du det her. Nej. Det er så funny. But first, let me get started. Don't be done. Og så er der ligger et lig. Okay. Kom. Hvad er det, jeg skal se? Alle de andre går tilbage til hotellet. Jeg tror også nu, vi stopper episode 2. Nå, okay. Det skal bare totalt af, eller hvad? Ja, fuck. Åh! Nej, okay, hvad er dit lille svin? Mange tak. Tak. Tak, Jeff. Jeff, tak, Jeff. Vi ses, Du er you.